Rico, du er måske den bedste gruppefører, jeg nogensinde har haft. Du er den bedst uddannede med flest specialer. Du har din kollegas fuld tillid. De vil gå gennem ild og vand for dig. Det er bare 4 uger siden terrorister angreb Charlie Hebdo. Jeg har lige talt med redaktørerne, og de vil gerne have et nyt gennemklip til i morgen tidlig. Jamen for helvede, de har lige fået det. Du skal ud i morgen. Er du med? Ja. Vores erfaring er, at det kan være svært at finde et arbejde med et mellemøstligt navn. Det er min fars navn. Det er det eneste, han havde med. Drop det der politisk. Hvorfor er du så opsat på det? Det er ikke det samme, den her gang, min bror. Det er anderledes. Skal man arbejde så hårdt, hvis det ikke fører nogen steder hen? Lad os komme så langt væk som muligt. Hvordan er der at bo her alene? Det er okay. Hvad tænker du? Jeg tænker, at jeg lige bliver løsladt. Jamen, hvor bor du så? Jeg bor hos min mor. Krigen vil brede sig fra land til land indtil alt det endte. Hvad snakker du om? Fordi vi får ingen respekt. Hvorfor må vi ikke sige, hvad vi mener? Hvad er det for noget? Hvorfor må vi ikke sige, hvad vi synes, det er sjovt? Hvor kom det fra? Så er det en stor aften, hva'? Hvordan har aftens hovedet sådan det så?